Hej og velkommen tilbage til episode 4 af Onsen PvP. Jeg havde optaget en masse episoder lige før, men de virkede så ikke, fordi jeg kom til at optage mit andet program. Det var ikke pænt fedt, men nu skal jeg lige huske at sige min timer, 2 sekunder. Jeg har Simon og Jonas i baggrunden. Men de er ikke lige med at spille endnu. Kom nu. I dag tror jeg går efter nogle maskingeværskills, ikke så mange sniperkills. Men ja. Fuck det. Går man kan få efter. Går man kan få efter. Går efter man kan få. Der er sgu da en, der går helt vildt amok herovre. Så er Simon også inde. Jeg skulle hele tiden være inde. Nå. Skifte i det der. Sådan der. Nå, der er du. Og igen, husk nu at kommentere, hvilket spil I gerne vil se, fordi at jeg måske skal, altså jeg elsker alle de spil, jeg har nævnt. Det er spil, jeg elsker at spille, og det er spil, jeg rigtig godt kan lide. Men I bestemmer også lidt, hvad jeg gerne vil se. Selvom jeg laver bare de ting, jeg gerne vil se også selv. Eller de ting, jeg... det er svært, det er. De ting, jeg sådan selv også kan lide at spille. Det er de ting, jeg egentlig laver mest. Hvad fanden laver du, Simon? Og at komme her på deres hus. Ah! Det vil jeg også så. Øj, ja for satan. Jeg tror, jeg har fundet, hvor de skud der, de kom fra. Altså, det har du. Ja. Simon, det er jo sgu en base, der kan blive rated. Er det? Ja. Der prøver at ødelægge internet. Jeg tror bare, det er lærer ham. Ui, nu kommer der lidt mig. Det lyder som om, der er nogen, der er herinde, der ikke er særlig glade for hinanden. Jeg tror, de sniger mig sådan lidt rundt. Og det ligger en symbol. Det der med at stige så rundt, fuck det lort. Fuck den lille base der. Hvad er det, de har på stedet? Smart. Ui, der er en dernede. Øj, han fik mig, det lille svin. Simon, jeg taber lidt til dig. Ja. Jeg har stadig allerede en request til dig. De er ikke kommet op efter ting endnu i hvert fald. Simon? Laver du egentlig stadig YouTube? Nej, ikke så meget. Jeg laver ikke nogen videoer på mit filmprogram, ikke virker. Hvad er det, du bruger? Place TV. Jeg er på Bali. Ja, det ved jeg godt. Men det bruger jeg også selv. Det har jeg brugt. Mathias, hvad kan jeg skrive for et kit? Ja, du kan skrive gold lidt. Eller platinum. Nej, det har han allerede skrevet. Og der er en stadig til mærkeligt der. Så hvad for noget? Det der er gold ting eller noget. Det er jo bare gold og så et til. Så nu har jeg lige spurgt om
Ja, nu er jeg tæt på at være nede ved dem. Jeg kan lige huske, ja. Fucking ninja nede under, Simon. Hvad? Der er ninja nede under. Hvad med det? Ja, fordi det her hus er i gang med at blive raided. Hvordan kommer I ned? Jeg hoppede bare hernede. Og? Jeg tror lidt, der er en dernede, der ikke er særlig glad for os. Har jeg slet ikke nogen? Jo, der var der en. Ui, der var en der. Jeg synes du sagde, at der ikke var nogen. Ej, nu så han også mig. Og jeg TP'er lige så igen, Simon. Det kan være, at jeg næsten reklamerer for den fucking x-ray, der er hver fucking episode. Nej, du har ikke skrevet. Du skal lige skrive ind igen. Nej, hvad? Hvorfor skal jeg det? Giv hvordan var det med stav til der COLD, jo? Ja, der han er herhen. COLD. Mellemrummættinger. Ja, skråstreg kit mellemrum. Skal jeg lige se, hvilket kit kan jeg lige få. Jeg kan vel få kit gold. Den kan jeg ikke skrive. Du kan sgu da godt skrive for noget kit gold, ikke? Nej, den skrev jo til starten. Help me! Help me! I'm friendly. I'm friendly. Don't shoot me. I'm friendly. Fuck this shit, I'm out. Get up. Nej, jeg kan sgu ikke skrive nogen kit. Vi fucking flykkes, eller hvad? Skal du fucking skydes, eller hvad? Er du helt nede ved ham? Nej, nu kan jeg lige se, om jeg lige kan få bygget det her våben her. Jeg driller ham fra den ene side. Han er slet ikke der, han er her. Åh, du fik ham? Ja. Hvor mange er der lige? Ja, mange. Mange nok. Nok. Du er helt seriøst direkte ind foran ham. Ja. Hvorfor det? Ej, jeg kan kende ham. Så prøve på at skyde ham. Du blev lige smadret til døden af en hånd. Ja. Og det var endda ham, der skød ham. Nej, det var træer. Skal vi derover igen, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror egentlig bare, det er selvmord. Nå, kan jeg lige skrive det her igen? Det er lige om lidt, jeg kan skrive det. Var det dine ting, der lagde her? Ja. Nå, drenge, hvad siger I til, at vi bare grouper op et eller andet sted, og så bare fucker rundt og flækker folk? Jeg tror bare, jeg er tilbage til Simon til start med. Der ringer min timer. Nå. Jeg er det var, død. Au. Vi slutter af med, at de begge to lige er døde. Det var så alt for episode 4 af Unseen PvP. Smid et like og kommenter på videoen, så vil jeg blive meget glad. Og subscribe til min kanal. Det hjælper mig ud rigtig meget. Vi ses i næste episode af Unseen PvP.